Rundkirker er noget, vi er vant til at forbinde med Bornholm, og selvom Bornholm ganske rigtigt har temmelig mange af dem, så har der også ligget rundkirker andre steder i landet. På Sjælland er der kun en af dem tilbage, nemlig den vi står foran i dag, Bjernede Kirke. Vi er en lille smule øst for Sorø, og det her det er en af de kirker, der er knyttet til den navnkundige Hvide Slægt. Rundkirken er interessant af rigtig mange årsager, dels selvfølgelig ved sin forbindelse til denne her meget berømte og magtfulde adelsslægt i starten af middelalderen, men også selve konstruktionen i den. Fordi når man kigger på den, så udmærker den sig ved at knække på midten. Den er opført i årene op mod 1170. Det er Sune Ebbesen, der er bygherre på den. Før den, der havde hans far bygget en trækirke på stedet her. Men ganske få årtier senere, så erstatter sønnen den altså med en stenkirke. Og de nederste 7 meter af den, de er bygget fuldstændig som man gjorde på det tidspunkt, nemlig med tilhugget kampesten. Altså marksten, man har slæbt frem og hamret nogenlunde flade på den ene side og brugt til at bygge af. Man er så nået cirka 7 meter op i luften, og så er der sket noget, fordi så stopper det nemlig. Så kommer der noget helt andet oven på det. Der er nemlig sket det, at der er dukket noget fuldstændig nyt op i dansk arkitektur, som fuldkommen sparker benene væk under folk. Det er tegl. Det er mursten simpelthen. Altså ler, man har taget op, behandlet, formet, tørret og brændt og lavet mursten ud af. Og i dag der er vi vant til at kigge på mursten som noget ualmindeligt dagligdags. Det er pænt kedeligt, de er praktiske at have, men der er ingen af os, bortset muligvis fra min gode veninde Hanne Fabricius, der lige frem får stjerner i øjnene, når man snakker mursten. Men i midten af 1100-tallet, der var mursten altså lige pludselig det helt store, hotte, hede modefænomen. Så det, der er sket, det er, at man har simpelthen fået tippet om de her sten, og så har man tænkt, hov, stop, stans, holdt, vores kirke skal være den fornemmeste, den største, den smukkeste og den allermest hypermoderne og hippe, vi overhovedet kan forestille os. Så det skal selvfølgelig være tegl, fordi det er det, der er dagens løsen nu. Så fra 7 meters højde og op efter, der er kirken altså pludselig lavet af brændte sten. Og brændte sten har faktisk en tilknytning til omegnen her, fordi en lille smule længere ude østpå, der ligger Ringsted, og midt i Ringsted, der troner Sankt Bens kirke, den gamle kongelige gravkirke. I den, der ligger Kong Valdemar begravet, og i Kong Valdemars grav, som man åbnede i slutningen af 1800-tallet, der fandt man en blyplade, der opremsede alle Kong Valdemars fortræffeligheder. Og en af dem var, at han var den første i Danmark, der byggede med brændte sten, eller bagte sten, altså med tegl. Det Kong Valdemar brugte sin mursten til i første omgang, det var en udbygning af Dannevirke, men det blev altså lige pludselig vældig moderne, og det afspejler sig herinde. Kirken står selvfølgelig ikke sådan som den gjorde, da den blev bygget. Der er fået ting til. Våbenhuset kommer til i slutningen af middelalderen. Og op omkring 1500, der er murværket ved at være så brystfældigt, som man er nødt til at pille noget af det ned. Og så sætter man sådan et løjerligt sadeltag på, som får den lidt til at ligne en bispehue, som vi kender dem fra de middelalderlige illustrationer. Det har ikke været særlig klædeligt, det har lavet voldsomt meget om på kirken, men det har været den billigste måde at gøre det på, og hovedsagen det var jo trods alt at holde menigheden nogenlunde tør. I slutningen af 1800-tallet, der er vi jo pludselig blevet vældig, vældig nationalt bevidste og historieinteresserede osv. Så der i gang sætter man, ligesom man gør så mange andre steder, et renoveringsprojekt. Der skal kirken genetableres, den skal føres tilbage til det, den var engang. Det er en herre, der hedder professor Stark, der står for det, og det gør han sådan set udmærket, tiden taget i betragtning, fordi som den står i dag, så ligger den forholdsvis tæt på det, vi kender, men samtidig så var det altså en noget hårdhændet restaurering, der blev gennemført der. I virkeligheden så havde man jo ikke fuldstændig styr på, hvordan middelalderen så ud der i slutningen af 1800-tallet, så det er i virkeligheden mere blevet en illustration af, hvordan man synes middelalderen havde været, hvordan man forestillede sig det. Men summa summarum, han rammer sådan set meget godt. Det er ikke meget fjernt fra, hvordan den oprindelige kirke har set ud her. Der er også andre interessante træk ved den, fordi modsat hovedindgangen, modsat våbenhuset over på den anden side af kirken, der sidder en gravsten muret ind i sådan cirka 4 meters højde. Det er en sten, der temmelig sikkert har været sat ind allerede fra starten. Det er nemlig en gravsten over en Finn Ebbesen. Det er altså kirkebyggerens bror, der ligger begravet der. Da man renoverede kirken i 1890'erne, der fandt man faktisk en muret grav lige nedenunder det her sted, der havde rummet en ganske høj mand i 40 års alderen. Han var op imod 2 meter høj, som temmelig sikkert har været denne Finn Ebbesen.
Se, da professor Stark igangsatte sit projekt her, så genopførte man også den gamle klokkestabel. Der hører selvfølgelig en klokke til sådan et kirkeprojekt her, og klokken den hænger ikke inde i kirken, fordi der er jo ligesom ikke noget sted at hænge den. Så den hænger efter klassisk tidlig middelalderlig stil i en selvstændig trækonstruktion udenfor. Og den klokkestabel, professor Stark designede, den skulle selvfølgelig være fuldstændig magen til den, man byggede på det tidspunkt. Og det har vi så fået et stykke temmelig nationalromantisk tømmerarbejde ud af. Den klokkestabel, der står her, den oser af 1890. Den oser ikke af middelalder. Det er sådan, som vi alle sammen gerne ville have middelalderen så ud, men det gjorde den rent faktisk ikke. Men selve det at hænge klokkerne i en selvstændig tømmerkonstruktion, det har altså været helt i tidens stil. Kirken har to etager. Der er selve kirkerummet, det er rundt selvfølgelig, det meste af pladsen, den bliver fyldt af fire helt enormt store stensøjler, der bærer første salen. Det er ikke noget særligt praktisk kirkerum, fordi næsten ligegyldigt hvor man står, så kan man ikke se, hvad der foregår. Det virker lidt løjerligt og lidt upraktisk i dag, men det har givet fin mening i middelalderen, fordi i middelalderen, der er kirken jo i den grad Guds hus. Det, der tæller, det er, hvordan Gud oplever det, ikke hvordan menigheden oplever det. Menigheden samles for Guds skyld, ikke for sin egen skyld. Og gudstjenesten har ikke været et show, det har ikke været sådan en chubang-forestilling. Det var sådan set ikke særlig vigtigt, om man kunne se, hvad der foregik. Det, der var vigtigt, det var, om man kunne høre, hvad der foregik. Man kan så også sige, at en kirke af den her konstruktion, den er temmelig solid. Der er sådan lidt fæstning over den, og det er muligvis ikke tilfældigt. Rummet oppe ovenpå er faktisk lidt af et mysterie. Vi ved ikke, hvad det egentlig har været brugt til. Der er nogen, der mener, at det måske har været sådan en slags herremandspulpitur. Stormænd kunne jo ikke sidde side om side med skidende bønder under gudstjenesten, så de kunne generelt godt lide at have et sted at gemme sig sådan lidt af vejen for sig selv. Og så tænker man, at der muligvis har været åbent ned til kirkerummet nede i stueetagen, og så kunne herremanden og hans familie sidde deroppe og nyde gudstjenesten, uden at skulle knuppe albuer med alle de her snavsede bønder. Men undersøgelser af kirken har vist, at der har altså aldrig været åbent ned til kirkerummet, så det er et selvstændigt rum. Det kan være et lagerrum, det kan være en slags mødelokale, vi ved det i virkeligheden ikke. Men den her tanke om forsvar er nu ikke fuldstændig absurd. Der er en muret vindeltrappe, der fører op til det her rum. En vindeltrappe, der er højere snoet, det vil sige, at man går højere op i spiral op mod første salen. Og lige netop det, at den er højre drejet, det giver faktisk et lille hint om, at den godt kan have haft et forsvarsmæssigt formål. Fordi når man fører våben, så gør man det selvfølgelig med højre hånd. Og hvis man skal løbe op ad en trappe, hvilket man jo skal, når man angriber det, og eventuelt gemmer sig deroppe, så er det meget, meget svært at bruge sit våben den vej rundt. Det er voldsomt akavet. Men dem, der står op ovenpå og skal forsvare sig ned efter, de har frit slag, fordi de slår den anden vej. Altså fuldstændig i overensstemmelse med trappen. Så trappens konstruktion gør den i virkeligheden til et ganske effektivt stykke forsvarsværk. Det er også værd at lægge mærke til, at når man lister op af den der snævre, stramme, mørke og skæve trappe, så er der små glukhuller. Man kunne kalde dem skydehuller, fordi det er det måske. Vi ved det ikke. Men et af de her skudhuller, de peger faktisk ned i kirkerummet. Ikke ud, men ned i kirkerummet. Så tanken er altså, at hvis en fjende er trængt ind i kirken, så har man kunne skynde sig op på trappen, smække den store, solide egetræsdør til, og så har man kunne stå på trappen og skyde ned på dem, der opholdt sig nede i selve kirkerummet, nede i stueetagen. Så alt i alt, så kan der sådan set godt argumenteres for, at det her ikke kun er Guds hus, det er også en militær sikring. Man har simpelthen kunne gemme sig her. Det har været sådan en sidste forsvarspost, hvis der skulle udbryde en eller anden væbnet krise. Så alt i alt, så er der en masse mysterier omkring Bjernede Kirke her, men der er også en masse vidunderlige arkitektoniske detaljer.